Brøndby skal altså også prøve den her sæson og vise, at de er bedre end den 9. plads, det blev til sidste sæson. Bedre end, de sidste mange sæsoner, og en ny start venter her. Det gør det altså mod, i første omgang, et Vestsjælland-hold, som rykkede op i Superligaen lige et år før tid. Men nu er de her altså en lang bold fra Dumici op mod Jules, og den kan godt holde i live ind mod Dumici. Og der skal bruges meget springkraft for at komme op til den, der lykkes ikke helt. Thyssen aggressiv med Kinnock. Oj, det er godt lavet med Kinnock. Ham kan de ikke rigtig komme til, og venstrebenet lige ud om søjlen. God mulighed til Simon med Kinnock, og så har begge hold været på besøg op i felterne. Lund udfordrer på venstre kanten. Interessant at se, hvor meget han kan løfte sit niveau her i Superligaen tilbage igen. Det er godt lavet. Det der i hvert fald, den får lov at passere hele vejen. Og så en mulighed der, Festersen, der ikke får ramt på. Men god opbygning på FC Vestsjælland. Ja, udmærket bold frem imod Jules her. Lopper det! Og jeg ønsker med en lang bold, og det er måske ham, der skal gå ned ved siden af de to midtstopper, når det er sådan nogle her bolde, der kommer. Og så får han lagt den godt i mål, Andrew Jules er. Selvfølgelig en fremragende bold for Ørnskov. Det er der ingen tvivl om, og et godt løb, som kommer indenom midterforsvaret og højre bak. Og så må vi så bare konstatere, at Thomas Mikkelsen, han ser ikke heldig ud i den her situation. Gæsternes første hjørnespark kommer tæt ind under. Den kan Radeski ikke komme til. Det kan Dumitz, og et stort frispark, jeg synes, der bliver begået for ham af Oliver Lund. Ikke fløjtet. Og så er der nye dueller derinde. Radeski kommer ikke ordentligt op, og det er en mulighed! Ui, ui, ui. Den kommer han til at drømme rigtig skidt om. Jean-Claude Bosca. Hvor mange Brøndby spiller frem lige nu. Og intelligent spil er holdes indenom. Og Lunds her, der kommer til den. Ej, indlægget ikke med kvalitet nok, men så er mulighed for Gert. Oj! Det her er det gode ting. Rigtig gode ting, og så har vi en udligning! Dennis Sørensen til 1-1 for FC Vestsjælland. Oliver Lund, der udfordrer i højre siden. Og så kom Ove Pedersens tropper også på tavlen målmæssigt i den her Superliga-sæson. Og vi må også være ærlige og sige, at det var et fremragende mål. At der så er nogle fejl inden foran. Hvor vi vil sige, at Lukas Radetzky, han går fuldstændig fejl af den der. Åbner selvfølgelig op, og så må vi også konstatere, at Dennis Sørensen, han er fuldstændig umarkeret på bagerste stolte. Dig og Dumis snorks over. Og så hurtigt kan det gå i fodbold. Han ligger godt, men Boska rammer igen meget højt. Oppe i luften, Makina gør det samme. Bernburg. Og det er Dumic. Dumic i to omgange lige ind i hænderne på Thomas Mikkelsen. Og så kan Thomas Frank tage sig til hovedet. Det tror jeg, der er mange folk her på stadion, der gør. Det ender altså 1-1 mellem det nye Brøndby, hvis man kan sige det sådan. Og så det nye hold i Superligaen, FC Vestsjælland.